velkommen til min kanal. Det er Halmemor her. Og jeg er tilbage med endnu en omgang Get Ugens Grade. Og til dig, der ikke ved, hvad det går ud på, så går det simpelthen ud på, at du får tre ledetråde af mig. Og ud fra de tre ledetråde skal du gætte, hvilken Pokémon, der gemmer sig bag det gradede kort. Så til sidst i videoen, der popper der to Pokémons op på skærmen, og der skal du simpelthen bare trykke på den, du tror, der er det rigtige svar, og så kommer du ind og finder ud af, hvorvidt om det er rigtigt eller forkert. Inden jeg giver dig de tre ledetråde, skal du selvfølgelig huske at like videoen, hvis du kan lide de her Get Ugens Grade, og hvis du synes, vi skal lave flere af dem. Og hvis ikke du allerede gør det, så skal du selvfølgelig også huske at abonnere her på kanalen. Det vil være mega fedt. Men skal vi ikke bare hoppe ud i det og komme i gang med første ledetråde? Første ledetråd er, at denne Pokémon kun findes i hankøn. Andet ledetråd er, at denne Pokémon sammen med Thundurus, Landorus og Enamorus er den en del af det, der hedder Forces of Nature. Tredje og sidste ledetråd er, at denne Pokémon svæver rundt på en sky. Det var simpelthen de tre ledetråde, jeg havde med til dig. Så tror du, det er Tornadus, så trykker du her, og tror du, det er Enamorus, så trykker du her. Held og lykke!